Velkommen alle sammen. Tak. Det er godt at se så mange veloplagte publikummer. Vi skal se et lidt anderledes spil, end vi sådan er vant til. Det er en lille smule pikant, og jeg må sige, at de har fundet nogle roller, hvor de forskellige spillere, de sådan har virkelig kan få deres personlighed foldet helt ud der. Så jeg har noget at glæde jer til, men en lille praktisk ting, der er 3 akter, det vil sige 2 pauser af 10 minutters kvarters varighed, så man kan godt lige nå at sprede noget, ikke sprede det også. Hej, kan så når I rækker ved, så skal lige en tom flaske med, så ikke det skramler ordentligt. Det vil være meget fint. Og når vi er helt færdige, så vil det være godt, hvis der lige er 5-6 stykker. Resten går ud, og 5-6 stykker ikke hjælpe med at få bord væk, eller bord ind og stole væk og sådan noget. God fornøjelse. Se nu! Aschenfeldt Invest, det er Carlo selv. Ja, hejlakur. Ja. Nej du, nej, jeg kunne simpelthen ikke drikke mere. Nej, jeg sidder faktisk lige nu og venter på en taxa. For hvis jeg bliver taget i bil i min tilstand, så lukker de mig garanteret aldrig ud igen. Ja, jamen, så ses vi bare den 5. hjemme med mig. Ja, jeg skal nok få anbragt dine penge på en fornuftig måde. Ja, det er godt. Vi snakkes nu. Hej, hej. Pas nu lige lidt på jer. Det er vigtige sager, det her. Altså, kan jeg sandelig ikke forstå, at du spiller vin på den. Nej, det må jeg også sige. Men hvis ikke det var for mig for langt, så vil jeg gerne bede om en ny du og et nyt glas hvidvin. Så skal jeg nok tørre. Ja, værsgo. Tak for det. Ja. Du skal da ikke tro, det er gratis at få vasket du. Nej, selvfølgelig. Det må du undskylde. For mig skylder jeg 250 kroner. 250? Ja, du har da også fået tørret op og få et nyt glas vin. Det står lige her. Ja, tak for det. Værsgo. Nu vil bare have gassen. Ja. Jeg har altså ikke indregnet drikkepenge. Undskyld. Værsgo. Tak skal du have. Det er godt nok ikke lige frem Hotel Hilton, jeg er kommet på, selvom prisniveauet godt kunne lide en. Kom med herhen. Han står der garanteret egentlig ikke, mens der er vidner.
Det er Mimi og jeg, Lulu. Ja, vi tænkte, at du sikkert var interesseret i et feminin selskab. Ja, du sidder så helt alene her og keder dig. 3 hurtige F-juicer, tak. Gerne med lidt krudt i. De damer, Carlo Axelfeldt. Jeg mener ikke, at jeg har udbildet mig deres selskab. Nej, det er sgu ikke altid, man får, hvad man beder om. Det er ved Gud heller ikke altid, man behøver at bede om noget for at få. Og der kan du godt tro på mig, jeg ved sgu, hvad jeg snakker om. Kan du huske sidste år, du lavede påpind til din KI halv år, for det er håndsyge. Så rolig nu, Mimi. Det er jo ikke sikkert, at den her er interesseret i vores selskab. Selvfølgelig er han det. Jeg kender mandfolk. 3 hurtige jordforbindelser. Hvad fanden slår du på mig for? Ligner en af røven fyldt penge, eller hvad? Nej, undskyld. Nej, selvfølgelig. Nu skal jeg ikke. 450 kroner. Ja, der er der andet en juice i. Ja. Det vil jeg da håbe. Værsgo. Tak. Ja. Ja, jeg har da ikke indregnet drikkepenge og servering. Nej, selvfølgelig. Det må du undskylde. Værsgo. Tak. Jeg smutter sgu lige på potten. Ja, jeg gik lige med det munds. Nu har vi jo fået den, så kan vi jo lige så godt smage på den også. Ja, selvfølgelig. Skål. Skål. Jeg har så haft sus med stærk. Det har sgu lige været trængt til. Kunne du ikke lide den? Jo. Måske en smule for stærkt til min smag. Lise Lasse. Ned med skidtet. Nej, det gør jeg godt nok ikke da. Kom nu, din kryster. Tag som om det er levertræn. Ja, det er sgu vitaminer det hele. Kom nu. Kom nu. Du kan jo godt. Det kan jeg. Saftsus, levertræn. Jeg håber, at den slags stærkere end den var. For jeg skal sige dig, jeg har været til reception hele dagen. Så jeg har faktisk allerede fået nok. Undskyld. Du kunne vel ikke hjælpe mig lidt? Ja, jeg er kommet i sådan en dum situation. Jeg sætter ham Poul, han er efter mig. Og jeg er sgu bange for, at når han fanger mig, så slår han mig til lierkassedagen. Jamen, hvorfor er han der efter dig? Fordi jeg ikke vil servicere. Servicere? Nå, servicere! Jo, jeg tror, jeg forstår. Ja, han vil sgu have mig til at servicere Torbjørn. Og han er en stjernepsykopat, så det tør jeg simpelthen ikke. Så derfor stak jeg af, og jeg er nu Poul altså efter mig. Skal jeg forstå det sådan, at du lever af, at du får penge for sådan at servicere? Altså, du spørger, om jeg er luder. Og så går du udlægge det. Nej, det er jeg da overhovedet ikke. Jeg er måske
hobbyplan altså. Men det var måske noget, at du var interesseret i. Nej, du misforstår fuldstændig. Ja, for jeg er heller ikke ligefrem nonne. Lad mig sige det sådan, at jeg har nok aldrig været bleg for at give en hånd med, hvor det kniber. Så hvis lige, at jeg vil få lov til at flytte ind hos dig et par dage, så vil det bare være så dejligt. Nej, det går simpelthen ikke. Siger du, jeg bor hjemme i bedstemors lejlighed i øjeblikket. Ja, jeg sad faktisk lige og surfede efter hus til mig og min forlovede. Jeg skal faktisk giftes her om en måneds tid, skal jeg sige dig. Og kan vi jo ikke bo hjemme ved bedste længere. Og så kan du nok se, så vil det gå helt i spotter, hvis jeg indlogerer en dame for natten. Nej, det kan jeg da godt se, men det er bare det, han slår mig fandme ihjel, den idiot. Du kunne måske... Er det rigtigt? Ja, men tak. Aldrig glem det. Ved du hvad, jeg skal nok være sød ved dig, det lover jeg. Actionfeldt Vest, det har du selv. Ja, hej skat. Nej, jeg har været til den kedelige reception hele dagen. Ja, og lige nu sidder jeg i møde. Sidder vi i møde? Det har jeg sgu vist aldrig prøvet før. Jo, selvfølgelig har jeg også tid til dig. Men jeg må da passe mine forretninger. Det er da det, jeg lever af. Jeg sidder faktisk lige nu i et vigtigt møde. Nå, det går sgu da vist meget godt, det her. Nej, selvfølgelig. Jo. Nej, selvfølgelig er det ikke vigtigere end din småkager. Ja, jeg elsker også dig. Ja, nys. Tror du ikke heller, at du skulle holde til dem, du selv kan puste op? Ej, dem kan du lukke luften, du analyserer for mig. Hvad mener du med det? Det her var faktisk en af mine store kunder, skal jeg sige dig. Ja, det kunne jeg godt høre. Ja, det var nemlig Barbara Cartland. Barbara Cartland. Barbara Cartland, den engelske forfatterinde. Jamen, jeg troede sgu da, hun var fra England, altså. Hun kan nemlig dansk, skal jeg sige dig. Er du helt sikker på, at det er den samme Barbara Cartland, vi snakker om? Ja. Barbara Cartland, den engelske forfatterinde, som døde i... Ja. Ja. Jeg skulle lige gå en utrolig Karl Marxen 5. Ja, du har sgu flere talenter, end jeg har troet. Det er lidt... Ej, ved du ikke, der skal sprog min HJF'er? Hvad fanden er det for noget blandt almindelig rom i sådan en? De her broadcastmænd bliver sgu alt for dominerende nok, de får det kvalificeret modspil. Det er kraftet med en ommer. En ommer? Nej, jeg tror ikke. Ikke mere til mig, tak. Du har ikke mere. Hvad satan? For helvede, Lulu! Det er på en pølse! Det er hun, bror! Det er hun, det er hun, bror! Helt klart, for fanden! Du kan ikke tænke dig lidt leje på os, sgu. Ja, hun står helt røvfuld. Hun skulle stukket af. Nej, hende er jeg ikke set længe.
Hun er nok gemt sig et sted derude. Jeg troede da. Ja, tro hvad du vil. Vi har sgu da gudskelov religionsfrihed her i landet. Så betal du dagen, Carlo. Hallo? Nej, nu bliver det lige godt for galt. Sig mig, hvorfor har I bestilt 3 drinks? Ved du hvad? Jeg så, at du kom. Og så tænkte jeg, i den fart, så kunne du også godt trænge til en. Ja, selvfølgelig. Men derfor skal jeg alligevel have mine procenter. Ja, selvfølgelig, Paul. Hvad nu det? Ja, ved du hvad? Ved du hvad, Paul Skatter? Carlo der, han er simpelthen røven fyldt med penge. Han har lovet mig 5.000 for resten af dagen. Synes du ikke lige, vi skulle koncentrere? Ja. Hvad var det for en lyd nede under bordet? Carlo, han blev sgu så ivrig. Nu tabte han sin mobiltelefon. Ja, det. Ja, det gjorde jeg vist. Fang den op. Der var han jo. Du har så ikke set Lulu? Nej, det har jeg sgu da sagt. Små stav. Sagde du ikke lige, at du havde tjent 5.000? Så kan vi lige så godt afregne de 3,5, jeg skal have med det samme. Selvfølgelig, Paul. Carlo, stik lige Paul 3 danser. Hvad skal jeg? Nå, så du er en af dem, der ikke vil betale. Jeg skal fandme tort med lære dig. Jo, selvfølgelig vil jeg betale. Hvis jeg bare vidste, hvad jeg betalt for. Ja, det får du sgu tis nok at se. Men tror du, det er bilka det her? Her i firmaet giver vi fandme ingen smagsprøver. Find så en skræk sig frem nu! Ja. Det er godt nok ved at være dyrklasse hvidvin. Det er ikke en skid. Men hvis jeg alligevel skal betale det hele, så kunne jeg godt tænke mig at blive tiltalt lidt mere høfligt. Ja, og jeg kunne sgu godt tænke på 14 dages ferie i Flyby Madison. Hør, jeg får sgu en idé. Hvorfor ringer jeg ikke til Lulu og prøver at få hende til at komme tilbage? Han er sgu lidt speciel. Men hvad fanden, han har jo kassen. Det må jeg selvfølgelig vist fandme mig i. Ja, det kan du tage med tro for. Men hvorfor ryster det ikke glas sådan? Jeg gav sgu ham en ekstra stærk drinks. Jeg tænkte, det skulle da være, at jeg kunne få noget mere ud af ham. Godt tænkt, min tøs. Men husk mine procenter. Ja, selvfølgelig, Paul. Ved du hvad? Jeg tror, du skal lade os to være lidt. Tror jeg, Mimi?
Kunne du ikke hjælpe med at stoppe stolen næste gang den farer forbi? Gud, hvad er en skvat pisser? Og nu er ikke for godt i gang, makker. Men skal den race hjernevaskes, så er vi to fandme der nødt til at lære at give lavmand. En 20-årig pige skulle da gennemskue det der. For sat. Det hedder Perk, men godt nok ikke hovedets størrelse, der afgør for hjernes kapacitet. Men som man siger, der kan også være små kartofler i store gryder. Eisenfeldt West. Carlo speaking. Hej, din smækre sophøn. Ja, hvem den småfuld i dag? Damer! Nej, det kan man ikke ligefrem påstå her. Så slap du fra helt af. Jeg kan være ved dig om 10 minutter, så find du bare din frække dress frem. Så skal far her fandme. Nå, det er du ikke. Nå, hovedpine. Jamen, det var da skrækkeligt. Vi må da ikke håbe, at jeg går hen og bliver en kronisk tilstand. Spydig? Det er fandme ikke spydig. Men fisk du nu bare i seng og få din skønhedssøvn. Den har hun fandme ikke skade af. Godnat. Skøre, Kjell. Hun er sgu så kold, at radiatoren starter hver gang hun smider de hele uldene. Så, Carlo. For det første, så er der sgu ikke nogen, der gør hele uldene på den her tid af året. Det kan jeg garantere for, at det er. Det er mere et spørgsmål om, hvor mange lag det er. Jeg gav hende engang et par gidstrusser. Det tog det mindst af en måned, bare at få hende til at prøve dem. Men da hun så endelig fik dem på, så blev de væk. Og der er så vidt jeg ikke nogen, der har set dem siden. Nej, de andre, dem kan man fandme nok få øje på det. Selvom de er rødfarvede, altså lyserøde, de starter herfra, og så lidt over. Hold nu din kæft med det undertøjsnak. Jeg sidder faktisk og bliver fuldstændig misundelig. Jeg har ikke ejet på trusser siden jeg var 16. Når man står ude i sådan en efterårsstorm, godt hul i halsen og total hulkinde, der kunne man fandme godt drømme om sådan et par heleuldene. Tak skal du have. Hvor han er så sød og nem. Tror du ikke heller, at jeg skal hjælpe dig hjem, inden det kommer gå helt galt med dig? Jo, det skulle være dejligt. Jeg er bange for, at vi bliver nødt til at tage en taxa. For jeg er ikke helt sikker på, om jeg har fået en lille smule for mig til selv at kan køre.
Aktien faldt West. Det er receptionen. Lige et øjeblik, så skal jeg se, om aktien faldt andet til stede. Nej, direktøren, han sad til et møde i går, der trak nøje ud. Ja, han er her om til en tid. Er en besked, jeg kan give? Ja, vel, ja. Johan, det? Jamen, jeg skal give beskeden videre. Tak for. Nå, det lader til, at Carlo han for en gang skyld slår sig løs. Ja, det var også på tide, inden han skal gødes med den affekterede harpe. Ja, man kan da håbe, at han når at blive lidt klogere, inden det er for sjældent. Carlo, mand! Kommer du op? Klokken denne mande. Han plejer altså lige et livlig, når han sådan går til reception. Ja, i dag, der fløjter han. Ja, det plejer han ellers kun at gøre, når han sådan har et kvindeligt selskab. Så står du bare hen. Nå, det er du endelig. Ja, din telefon, den har ringet flere gange. Nå. Ja. Gik receptionen lidt trådt i går? Jo. Jo, det kunne jeg tænke mig. Ja, det er bare fordi, hr. Lauritsen herinde ved siden af, du ved. Han påstår hårdnakket, at du klokken i nat stod og overpiste hans nye Mercedes. Og hvad siger han? Ja, det er så galt med det. Men han påstår også, at det var det, ja, hvordan skal jeg næsten udtrykke det, at det var det, der førte slangen. Og hvad siger han? Ja, han så det jo sådan en smart, sportsgørende ung dame, der lavede frivillig brandmand. Nej, nu. Jeg ved, det er da vist godt nok lidt småberuset i går. Men jeg kan da garantere dig for, at jeg kan ikke huske, at jeg har tisset på nogle biler. Og jeg er da ganske forfærdelig ked af det, hvis det så at det... Jamen altså, herreste Gud, Karl. Du kan da pestitator anvise det også, du vil. Jeg kan bare ikke forstå, at... God morgen, inden der står åben. Hvad fanden er det? Det er en forretningsforbindelse fra Tyskland, som jeg traf i receptionen i går. Han overvejer at lave nogle danske investeringer, og det var ikke muligt at finde hotelværelse til ham i aftes, så jeg tilbød ham at overnatte her. Morgen, Herr Stoltenberg, setzen Sie doch nieder und nehmen eine Tasse Kaffee. Jeg ser mig del med noget, der har mig ude om tysker. Ja, han ligner sgu de tysker, ikke? Og Karl, han er skidt forhold. Jeg fortalte Camille, med den stril, han er hitse. Hvem var det nu, Kaja? Så, nu gælder det. Slap dog af, Liebling. Kan du ikke høre, at vi er gode i sprække røg
hvis det er Rasmine, så garanterer jeg ikke for noget. Nu er roligt. I kommer jeg op, der er stregbrygget. Var gæsterne også der ikke så ikke halvt. Men den hold væk, de kommer nu. Hej Carlo. Nu må du sgu lige fortælle. Gud, Lulu. Lulu, rock'n'roll. Og jo mere vinden slår, des mere står en lue. Det var da vist sådan, den var. Og hvem så det, Carlo? Det er som Mimi. Hun er en af Stoltenbergs forretningsforbindelser, når han er i Danmark. Ja, hun hjalp os i aftes. Ikke sandt, Mimi? Jo, fandme hjælp jeg. Nå, det var måske det, der lagde frivillig brandmand hernede på væggen. Ja, det var måske nok. Jeg fik sgu i hvert fald slukket noget brand i aften. Det ville jeg sgu ikke udelukke. Håber du ud til tysk? Ja, jeg kan tysk og fransk og græsk og dansk, svensk. Nå, du er måske som universitetsuddannet. Ej, det kan man sgu nok ikke lige frem påstå. Jeg har sgu lært et par studenter et og andet. Nej, jeg skulle nærmere sådan en slags naturtalent. Altså, det er faktisk ualmindeligt hårdt arbejde. Det kan jeg tænke mig. En øje er altid et job, du har der en bil. Ja, det kan jeg love dig for. Og du er sikker på, at det er en øje, du har misforstået sådan omkring de opgaver, man har som frivillig brandmand. Frivillig og frivillig, det er sgu så meget sagt, moster. Nej, det er sgu noget, jeg er nødt til, du. Jeg ved sgu godt, der er mange mennesker, der snakker rundt om vores arbejde. Men jeg gør i det mindste en masse mennesker en tjeneste. Nå, det er sådan en form for samfundstjeneste, du er dømt. Ja, det kan jeg sgu godt sige. Ja, det var skønt nok, at domstolen de blev været kreativ i deres... Så lad os nu sætte os ned og få den kaffe. Ja, tak. Sig mig, hvad foregår der her? Jamen, kom du indenfor, Rasmine. Så skal Carlo nok forklare sig. Ja, der bliver sandelig en del at forklare. Først tiltaler du mig så respektløst som aldrig før. Og siden, så sidder du her og drikker morgenkaffe med en billig luder. Nej, hør nu. Jeg er fandme ikke billig. Der tager du fejl, Rasmine. Den unge dame der er frivillig brandmand. Så har vi sandelig da ændret noget radikalt på uniformeren, siden jeg sidst så en brandmand. Sig mig, tror jeg er helt åndssvag, eller hvad? Ja, nu kender vi dig jo kun fra de 2 minutter, du har været her. Og taget i betragtning ud fra dem, Und das ist deine Verlob, Carlo. Bring die Deutsch, gnädige Frau. Nej, Gut, ich danke und Galopp. hør, sig mig, sad du ikke og fløjte, da jeg kom ind? Fløjte. Det gjorde jeg måske nok. Du fløjter ellers kun efter vi har... Efter hvad, Rasmine? Ja, det ved du udmærket godt. Så kan jeg sgu ikke være mig musik her i huset, Lulu. Lulu, rock'n'roll, det moderstue. Det var da vist sådan, den var. Sig, er du nu også begyndt at synge? Hvad fanden er der sket? Ja, det skulle sgu ikke undre mig, at man både begynder at spille på trommer og trompet også. Hvad siger du? Ja, jeg kan auch mit Trompetkrutschen oder was? Das ist Rasserwein! Stoltenberg er lidt dameglad. Så hold da hellere lidt på afstand fra ham. Ellers garanterer jeg ikke for, hvad der kan ske. Kom nok meget som mere, Rasmine. Nej! Det vil jeg ikke. Her! Skulle
dag. Jeg er nødt til at varetage mine forretninger. Det skulle du godt nok have tænkt på det før. Kom så! Nej, det bliver ikke i dag. Nej, nu! Ja, så må du skrive mig en fuldmagt, så jeg selv kan købe. Det bliver nok alligevel også det bedste. Nej. Siger du nej? Ja. Nej. Jeg siger nej. Jeg vil da ikke risikere at have købt Buckingham Palace inden aften. Jeg tager selv med. Nå, så du stoler ikke på mig. Jamen, så kom da! Kæreste Rasmine, jeg har jo sagt, jeg har ikke tid i dag. Jeg kan simpelthen godt sige dig, Carlo. Så går det, og så ser du mig fandme ikke igen! Hør nu. Farvel! Og spise! Hvad fanden ser du dog i hende, Carlo Axelfeldt? Det ved jeg sgu heller ikke, men hun er så forskellig fra alle andre kvinder, jeg kender. Hvordan det? Hun vil have mig. Hvor er du kære? Du skulle da en drøm for en hver kvinde. Hvad er du glad for, at hun gik? Du fortjener sgu mig bedre. Det er som en virkning, jeg har for alle kvinder. Og Carlo, lad mig så lige høre. Ham stokken, hvad er der? Der er ikke så meget stok i ham, som man skulle tro. Er vel? Gud! Er Lulu? Nej, det havde jeg aldrig gættet. Hold nu kæft lidt, Mimi. Jeg kom lidt galt af sted. Ja, hendes ven er efter hende, og han vil slå hende ihjel. Men det var da forfærdeligt. Så ringte jeg til Peter. Jeg havde da politibetjent. Han kan det hjælpe. Politibetjent? Jeg får sgu lige lidt travlt. Klap nu af, Mimi. Bare rolig. Lad os nu bruge hjernen lidt. Er det noget, Paul er rigtig bange for? Ja, han er sgu nok ligesom alle andre mænd. Bange for alt, hvad det til nærmest ligner manuelt arbejde. Det er nok ikke bruge imod ham. Nej, det er svært. Hvad så med bakterier? Ja, jeg kender sgu ikke en større kryster med hensyn til at blive syg. Nej, så snart der bare er den mindste influenza i omløb, ja, så flygter han som om djævlen mig i røven på ham. Se, den kan vi måske godt drage nytte af. Nej, nu ringer du efter Peter. Peter! Det var fanden tort med hurtigt. Når nød er størst. Sig mig en gang. Det tror jeg bestemt ikke. Nej, det gør jeg nok ikke så. Det er jo da kolossalt, som du ligner myrerne. Ja, min første kæreste. Hun tog til København for snart mange år siden, og så har jeg hørt, at hun kom sådan en dårlig selskab, så hun skulle egentlig grunden til at komme over på Djævleøen. Er hun det? Nej, hvor kært. Nå, Carlo, hvad kan jeg hjælpe dig med? Jo, ser du, Peter. Vi har et lille problem. Men lad os gå en tur og snakke om, hvordan vi kan løse det. Vi kan vist godt lade damerne være alene med stokken være her. Hvad fanden er det der, Mimi? Er Peter din gamle kæreste? Jo, det er jo så længe siden. Ej, tænk, jeg skulle møde ham her. Ej, jamen det er da ikke noget mærkeligt. Jeg står set alle de betjente, vi har her i København.
De er på et eller andet tidspunkt indvandrere fra Jylland. Jeg er sgu da helt sikker på, at hovedsprog inde på politikeren, det er jyllandsk. Ja. Men hvorfor delen holdt du da ikke til ham? Jeg så sgu da meget fed ud. Ej, nu stopper du en alt. Han er højst en bitte smule booty. Ja, det er han. Nej, der er også Viserine ret. Han så sgu meget veltrænet ud. Jo, men... Det er jo så længe siden. Og han var sådan lidt trævnig, som vi sagde. Nej, det gik faktisk et halvt år, uden han opdagede, at jeg gik med BH. Ved vel ikke, at vi havde taget, at han fik lukket op? Nej. Ja, hvis jeg var blevet med ham, så skulle også været helt utrolig. Tænk sig at tro med din far. Jamen, så kunne du være i det som lidt. Ej, jeg var sgu så ung dengang. Der var ikke noget, der kunne gå hurtigt nok. Nej, hvor har jeg da været fuldkommen idiot. Der er nu nogen, der er fuldkommen. Men lad os nu sige, det kan være, det er for sjældent endnu. Tak, så længe manden er for gang, har vi kvinder chancer nok. Men er sølle pjok, hey, hver blok en smule sand, så skal nok spille smart. Sig du beundrer ham, så skal nok blive tam. Der er ingen mænd, der modstår ros. De tror på alt, hvad det betros. Når du blot vil spille sang og vise ham lidt bart. Der er ingen piger i denne sag, der har en flot og fik skandal. Uden hun har spillet om, men vist har brugt sin krop. Kig ud på publikum, hvem er klog, hvem er dum? Hvem virker ædru nok, men er en flok sølle bjørk? Lad os få 3 kaffe. Kaffe? Ligner det her en café? Nej. Så 3 sodavand. Det tror jeg sgu ærligt talt ikke, vi er klar nu. Jeg tror, de er skrevet på datoen. Lad mig tage 3 postevand. Postevand? Sig mig, tror du virkelig, man kan drive en beværtning her i kvarteret på postevand? Jamen, hvad har I så? Ja, hvad har vi så? Vi har øl og spiritus. Jamen, så lad os få 2 øl og en... Ja, Ja, tak. hvad vil du have? Jeg er husets specialiteter. Jeg er sådan her kommet med i byen. Og i et rent glas, tak. Hvor herre bevares. Nu slapper du bare af, min pige. Vi kan tage Norton snakken med, og han skal nok få skoven under det fjols. Han kan jo bare blive så voldsom, altså. Ja, men vi følger bare, nu følger du bare vores plan. Det eneste du skal gøre, det er at spille syg. Resten, det ordner vi. Jo, men... Så er han på vej. Hvad er det, Andreas? Stik mig lige en dobbelt whisky. Slap nu lidt af. Har I taget Peter med? Ja, selvfølgelig. Nu har I det op til at sige. Nej, jeg tror sgu, det er for sent. Der er ingen mænd, der må stå hos de tror på alt, hvad det tros. Når du blot vil spille start, og vi ser ham lidt bare. Hey! Så er du i gang i her. Det er Mimi her. Ja, hun får brede nøje op i låret. Så brug for massage. Og
tage affære. Og for øvrigt, så har hun også noget, hun betror dig. Også med det. Så han da tøs. Hvor siger du ondt henne? Og det der, du vil have massage? Ja, hvis du er til det. Jo, men jeg vil ikke heroppe i baren. Side da. Ja, selvfølgelig. Men du er sikker på, du ikke det? Nå, kom. Hvem var det, der bestilte et rent glas? Så kan jeg også sætte på det. Så helt der for evigt. Nå, her sidder du. Og med kvindelig selskab, kan jeg se. Hvad fanden vil der sådan en gammel afgang i luder sig ind? Jeg er kommet her og generer mine kunder, og så er det min far. Hvad siger de? Ja, kan du komme ud? Skal jeg tage så med nogle kasser af dig? Ja, brugstørrelse, vi går normalt nede på Halmtorvet. Ja, i hvert fald dem på din alder. Kan du komme ud? Hvad behar? Ja, jeg kunne ringe efter Rollo. Han har specialiseret sig i lidt mere, skal vi sige, robuste modeller. Det kan være, han giver dig en flis et eller andet sted. Jeg er ikke uden gaden. Kan du komme ud? Hvad behar? Sig mig, finder du dig i det der? Kære Asmine, nu hvor du har forladt mig, så kan jeg jo ikke vide, om du har påtænkt dig at starte en ny karriere. Ja, godt nok ikke lige forestille mig, at det var fag for dig. Men hvis du viser en lille smule mere entusiasme, end du plejer, så kan jeg måske godt. Så, Carlo, lad nu være med dit pjat. Det skulle jo også ud at se på hus i dag. Du ved da også godt, at jeg ikke kunne finde på at vide mig til for penge. Ja, det. Når måtte drive værket, og det har ved Gud der aldrig virket særlig lystbetonet. Men det siger, at du har været utilfreds. Lad mig sige det sådan. Nu hvor jeg kender til komforten som gæst i en luksuslejner, så vil det måske være svært at vende tilbage som fyrbøder i en gammel ramponeret hjuldamper. Nej, der vil jeg give Rasmine ret. En gammel ramponeret hjuldamper. Carlo, skam det. Skal du absolut bruge den slags billeder? Ja, så sammenlign hende med en flyvemaskine, en jumbojet, stor, rund og tung i bagen. Trine, dog, eller du mig nu også i ryggen. Nej. Jeg kan også gå og stå tæt på den slipstrøm, der vil blive. Men Carlo dog, kan du slet ikke lide mig mere? Jamen, jeg er jo ellers så forelsket i dig. Det har jeg ellers ikke mærket mig til. Selvfølgelig er pigebarnet der forelsket. Men det er nu svært at blive givet med sig at sige. Og jeg har heller aldrig nogensinde hørt om en præst, der vil give nogen til en tegnebog. Og mon er det der, at kærligheden den største. Det skal sgu undre mig, at bedt han både synger og fløjte med en gang.
Det kunne næsten lyde sådan. Politiet kommer, og de vender hjemme. Hør, hvad fanden sker der her? Pas venligst på. For din egen skyld. Hvad fanden skulle jeg være nervøs for? Bare roligt. Det er bare Poul. Det er nærmest, hvis du ikke vil smittes. Det ser ud til, at sygdommen smitter igennem luften. Så medmindre du har været i kontakt med patienten i inkubationstiden, så bliver rådet til at holde afstand. Sygdommen? Ja, det er en sjældent muteret immunsystemdefekt. I stil med HIV-viruset, som du sikkert har hørt om. Og denne sjældne sygdom ser ud til at smitte igennem luften. Men jeg kan forstå, at det er Poul. Så kom du kun nærmere. Du er sikkert allerede smittet. HIV! For at undgå en landsdækkende epidemi, har vi været nødt til at opsøge samtlige personer, Louise Pedersen her har været i kontakt med. Og der ser du desværre ud til at være en af de uheldige. Syg? Hvad fanden, Lulu? Var det derfor, du ringer efter mig? Ja. Du er altså nødt til at hjælpe mig, Poul. Der er gudskelov en kur. Det er muligt, det er for sent for fru Pedersen, som har nået sygdommen i stadie 2. Men det er et forsøg værd. En kur? Ja. Det ser ud til, at et ophold i Borneo-regnskovens fugtige klima kan forhindre sygdommen i at bryde ud. Og hvis man bliver i det klima i en periode på cirka 2-3 år, så og hver dag indtager 100 gram ekskrementer fra racen Pantrotoglytes morangensis, som er en chimpanseart med en ekstremt løs mave. Så ser det ud til, at man kan kureres fuldstændig, og dermed undgå de forfærdelige følgesygdomme, der følger med. Abelort! Følgesygdomme! Ja, Poul. Og vi er altså nødt til at tage Mimi med. Jeg tror altså, skulle Nedsat blodstrømning vil i første gang gå ud over de tyndere led, som tæer og fingre og mænd. Disse små vedhæng vil være de første, der udtørrer visner af. Visner af! Det er ikke før vi når 4. stadie. Jeg kan udmærket bruge både 2 og 3 år, inden det kommer så vidt. Først kommer svimmelhed, impotens, prikken i huden og andre små symptomer, der er til at leve med. Det bliver straks værre, når vi når 7. og 8. stadie, hvor arme og ben med den rigtige behandling er amputeret, og hjernen kun virker meget begrænset. Det var dog frygteligt. Du er nødt til at booke flybilletter til dig og fru Pedersen. Hellere i dag end i morgen. Ja, og Mimi skal altså også med, for jeg har allerede smittet hende. Ja. Så fru Pedersen, Sæt dig dog, kvinde! rolig nu. Deres ven skal nok hjælpe dem. Hjælp! Men hvorfor bliver I to ikke smittet? Jeg bliver allerede vaccineret som en af de første i landet, og kan derfor ikke smittes. Og det har ikke været muligt at finde yngre sygeplejersker, som har tur løbe risikoen. Så vi har været nødt til at trække på de mere garvede kræfter. Ja, det kan jeg se. Se, det her, det må sgu da være en samfundsopgave. Jeg kan da virkelig ikke tage Lulu med. Det har jeg virkelig ikke råd til.
Og hun kan jo også smitte med på turen. Ja, der er selvfølgelig altid en risiko. Men hvis du allerede er smittet, er faren vel ikke så stor. Og når man elsker hinanden, du ved, i medgang og modgang. Jeg elsker skudt nogen. Jamen Poul, du kan da ikke forlade mig nu. Hvordan skal det her så gå mig? Ja, det må du sgu snakke med sundhedsmyndighederne om. Det er nødt til at stikke af. Vil du ringe efter en vogn til lufthavnen? Ja, det her det er jo ikke et rejsebureau. Skal du ikke have noget at drikke? Nej! Jamen Poul, du kan da ikke forlade mig nu. Jeg skal sætte lære sådan en nabel, og nu fra sit ansvar. Det var snart lige godt utroligt. Nu er Poul på vej til, hvor vi får et æbelort. Det minder mig om Hermans hjemmebrand. Ja, sandt er han selv. Kan vi ikke lige få 3 mere af de her sammen? Og af så møg vand i. Lav hellere 5. Må det ikke ordensmagten kunne trænge til en, når han kommer tilbage. Det går noget med med bintøv, kan jeg se. Ja, Peter, han har håndelag på den slags. Dans med hører da. Kan I tænke, Mimi, det er myrerne. Min første kæreste, jeg har snakket så meget om. Hun er gået rundt herovre i København, helt alene. For mig. Helt alene har hun vel ikke været hele tiden. Det tror jeg så nok. Jo, Peter. I hvert fald i princippet. Der har det nok lige været en bejler i ny og næ. Men der er aldrig nogen, der er taget i de hjerte. Nej, ikke den del af kroppen måske. Men ellers har de jo taget rigeligt for sig af retteren. Du glemmer da vist, Carlo, mand, at Mimi og jeg er kollegaer. Men hvis du forbetrækker en uberørt snærpe frem for en, ja, skal vi sige en veltrænet pige med et godt hjerte, så kan jeg lige hente Rasmine og spørge, om ikke tager dig til noget igen. Jeg ved selvfølgelig godt, at det er hjertet, det kommer an på. Selvom det måske ikke lige er det, vi mænd kigger først efter. Nej, det skal I sgu have skyld for dig. Du, Carlo, var for øvrigt noget med det, og skattevæsenet i New Øst holder jeg for nogle år siden. Det var en misforståelse. Ja. Det var en misforståelse. Du lå og betalte 50.000 kroner for at få verden, inden den kom for domstolen. Og så vidt er hårdt, så... Ja. Men det er jo mange år siden noget, og det er der ikke nogen, der interesserer sig for længere. Og der blev lavet nogle mere mindre regnefejl, og næste år så er det 5 år siden, og så er der ingen, der koncentrerer sig om det længere. Nej, men det er også det, jeg sagde. Kig der frem af mennesker, der. Lad være med at kigge på fortiden. Nu er en mindre regnefejl det samme som... 2. Jeg blev opdaget. Men du tænker vel på ligesom med Lulu og Mimi? Ja. Skulle det være en ulempe for en tømmerlærling, at han prøver at slå med en hammer, inden han søgte en lærplads? Er det så en stor ulempe for en malerlærling, at han prøver at døbe en pensel? Nej.
Hvor længe kan det så være en ulempe, at en pige, hun ved noget om mandfolk, inden hun skal lænkes til hjem? Ja, ude i Østen, der kan piberne knap nok blive gift, før de oplærer i at gøre en mand tilpas. Tror du, det er den slags, de lærer i skolerne i dag? Nej. Dan og Peter, I burde kaste jer ned på jer grædende knæ og tak vor herre for, at det hele det flasker sig som det år. Og ja, piver, I skulle tage og revidere i opfattelse af, hvad en rigtig mandfolk han er. For mig, der er det sådan en stor og bred skulder og psykopat, der tæver løs på sin bil. Nej, en stille og rolig fyr, der er bange for at give efter for noget sundt fornuft. Og hvis I gør min mening, så er sådan et, I skulle tage og kigge efter. Og skulle vi så lige tage at få rundet den her op. Og kom så alle sammen. Sæt i forhold af en ærlig chance, så husk romance og tolerance. De brænder fylde til at lyde, så vil de hylde og være glad. Fortid er passé, nu til det er det, der bestemmer din succes. Så giv din partner alt det, som du selv kunne tænke dig, som du håber, får du så. Og skal du hæve stemmen, så råb højt, jeg elsker dig. Du er smuk og dyrebar. Så vil du få en bud med sjæl og lykke. En partner, der vil ofre alt for dig. Så skidt forsæder rytterne i stykke. Og gør livet til en leg. Ikke af debutanterne, men nogle andre. Nu gør vi det så i aften. Så nu tager vi min rækkefølge her efter rollelisten. Og den første står her, det er Carlo Jens Jørgen Guldbæk. Så er det Lise.
musikerpræstation. Lise. Ja, jamen, det er det, Mia. Hvis du kan få dig stavre med. Og så har vi Vibeke. Jeg kan godt forstå, at Henrik har en nedtryk. Marna. Indbegrebet af sund fornuft. Og Henning Jørgensen. Han er næsten den eneste, der ikke har pimpet sig igennem aftenen her. Så bliver rigtigt der. Og det går nok. Søren. Loven Slange. Bartender til sommerfesten. Hun er god til at komme væk. Så er der Ketty. Hvor har vi hende? Og endelig så er Ole, som jo har sørget for, at hele arrangementet her kan køre smertefrit. Tusind tak for en god præstation. Vi håber, I kommer igen næste år. Det vil være rigtig dejligt. Vi kan ikke få nok af det her. Kan vi så lige få Og sammen vi siger tak til dejlige publikum. Ja,